for vårt høy. Ja. Vi har virkebeinere. Du må bli med oss. Kong Håkon er død. Snart vil kirken have magten i hele Norges rige. Håkon har efterladt sig en søn. I dag en uskyldig knægt. I morgen vores mægtigste fjende. Og bring mig drengens hoved. Hvor er drengen gemt? Vi tager vare på ham. Du har en idol. Bognerne kom med. Få kong selv væk herfra. Vi må finde ly! Hej, Gudukke Dagger. Hej, hej, hej. Hej. Ja. Vi er bønder. Vi er ikke krigere. Men vi kjemper for det vi er glad i. For familiene våre. For at vi skal overleve. Ekte virkeveien. Angrip!